Så lektien til på mandag er tredje kapitel i liv værd at leve. Jeg vil have, at alle læser. Jeg gider ikke stå her en gang til, hvor ingen siger noget. Og husk, at I har stil på til onsdag, så hvis I ikke er gået i gang endnu, er det nok en idé at starte i weekend. Vi ses mandag. Jeg min vej var noget jeg skulle leve et eventyr drukne endnu. På flugt fra trykket, løb fra dør. Du ser jeg på såret, lykken er skør. Jeg er bange og tom og frygtelig ensom. Båden oppe er luft, der dufter af lang. Hej far, det er mig. Hej skat. Jeg tænkte på,
mor og John er taget til London. Har du ikke lyst til at komme ud, så kunne vi lege nogle film og købe noget pizza? Det vil jeg helt vil gerne, ikke? Men Ulla og børn, de kom derover, så jeg står ligesom med hænderne fulde. Men skal vi ikke finde på et eller andet anden dag? Vi kan finde dato til det, så vil jeg helt vildt gerne være sammen med dig. Jo, okay. Jo, så skal vi så ikke bare sige, at vi lige tager ved? Jo. Godt, han. Vi ses, skat. Hils din mor. Hej. Pisse mit mor, det er hvad jeg har. Fid er enden, og verden er bare. Jeg har set solen danse, glædes der ved. Jeg savner i mørket, grænsen til indre bange tom. Og frygtelig ensom, hvor oppe er luft, der dufter af lang. Står jeg stadig her på grænsen til indre.